Lonnie, i dit forslag til et undervisningsforløb her på Fyns Kunstmuseum lægger du vægt på, at læreren får en meget aktiv rolle. Kan du uddybe det? Ja, det har jeg fundet ud af gennem min bachelorprojekt, hvor jeg har lavet samarbejde mellem, eller haft et samarbejde mellem skoler og museer. Jeg har fundet ud af, at det er vigtigt, at man som lærer har både en positiv tilgang og et stort engagement i forhold til at kunne skabe det her samarbejde. Det er også vigtigt, at læreren husker at bevare sin rolle som lærer, selvom eleverne bliver taget ud af klasseværelset, så er det ikke ens betydende med, at de bliver taget ud af læringsinstitutionen. Så er det vigtigt, at man bevarer den her rolle, både overfor eleverne, men også overfor hele undervisningsforløbet. Derudover så mener jeg også, det er vigtigt, at der er stor fokus på en dialogbaseret undervisning, således at eleverne kan få støtte den æstetiske oplevelse i processen,